Hej alle sammen og velkommen til den 13. WordPress videovejledning her på nemprogrammering.dk. I den her video der vil jeg fortælle lidt om, hvordan du kan indsætte et favoritikon eller et favicon på din hjemmeside. Og hvis du ikke lige ved, hvad et favicon eller et favoritikon det er, så kan jeg hurtigt lige vise det. Jeg prøver at åbne heroppe i mine faner. Der jeg prøver at åbne Google, og jeg prøver at åbne Facebook. Som I kan se, så herude på Google, der har de et lille billede. Det billede, det er det, der er et fav icon eller et favoritikon. Og som I kan se, så har Facebook også sådan et. Og det kan du også få til din WordPress hjemmeside. Det første, du skal gøre, det er, at du skal have fundet ud af, hvilket billede, du gerne vil have som dit favoritikon. Jeg har lige hurtigt været inde på Google og fundet det her billede. Det er tydeligvis Mac, så jeg vil ikke anbefale, at I gør det samme som mig og bare går ud og finder et billede på Google. Men for lige at vise det, så bruger jeg det her billede. Hopper lige tilbage. Når man har fundet ud af, hvilket billede man gerne vil have, så skal man have lavet det om til et ikon. Der er mange måder at gøre det på, men jeg plejer altid at bruge en gratis online service ind på en hjemmeside, der hedder Dynamic Drive. Og I kan se adressen heroppe, hvis I gerne vil finde den sammen. Men I kan også bare prøve at søge på Dynamic Drive og så Fav Icon. Men det man altså gør, det er, at man går ind og browser og finder det billede. Altså det her billede, som jeg havde før. Det der. Og så trykker, når man har fundet det, så trykker man Create Icon, og så kommer den her ned og viser, hvordan det vil se ud. Og det har jeg altså gjort, som I kan se her, og her har jeg mit ikon. Så trykker man altså Download, og så gemmer man ikonet på sin computer. Når man har fået downloadet det her ikon til sin computer, så skal vi have det uploadet til vores WordPress hjemmeside. Så der går jeg tilbage ind i mit kontrolpanel her i WordPress, og så går jeg op i Media. Her i Media, der går jeg så op i Tilføj ny, og her der tilføjer jeg så det ikon, som jeg lige har downloadet. Som I kan se, så har jeg allerede tilføjet det, og det ligger nu her i mit mediebibliotek. Herfra, der findes der så tre muligheder, eller tre måder på, hvordan man kan få et favoritikon sat ind på sin WordPress hjemmeside. Det første, det er, hvis du har et tema, hvor der er en funktion, eller en feature i det her tema, hvor du nemt kan indsætte det her favoritikon, så kan du bruge den her funktion i dit tema. Men det er altså ikke alle temaer, som har sådan en funktion, og derfor så kan man hente et plugin, som er den anden mulighed, som også gør det rigtig nemt at indsætte et favoritikon. Så det vil jeg lige gøre først. Så jeg går altså ned i plugins. Herinde der går jeg op i tilføj nyt. Og så søger jeg på fav ikon. Sådan der. Her der kommer der så en god lang liste med forskellige plugins, som kan hjælpe dig med at indsætte det her lille billede som favoritikon. Du kan prøve at rode lidt med det selv, men jeg prøver i hvert fald bare at vælge det første, som hedder Multi Icons. Så jeg trykker installere nu. Og når det er installeret, så trykker jeg aktiver plugin. Pluginet det er nu aktiveret, og jeg prøver nu at gå ned i indstillinger, for jeg tror, at det her plugin det ligger hernede. Og ja, her der ligger det. Multi Icons hedder det. Inde i indstillingerne til mit plugin, der skal jeg angive URL-adressen til, hvor at, mit billede det ligger, altså mit ikon det ligger. Og derfor så skal jeg først tilbage i Media her. Og her der trykker jeg så på ikonet. Og så går jeg herned og tager URL-adressen. Min det er igen localhost, men det kan være at jeg er så noget andet, hvis I sidder online. Her så går jeg igen ned i indstillinger. Jeg har kopieret den her adresse og går ned i Multi Icons, mit plugin. Og så indsætter jeg URL-adressen her. Jeg kan også gøre det her. Det er et dashboard favorite icon, og jeg kan også gøre det hernede. Så er jeg i hvert fald sikker på, at mit ikon det bliver lagt ind alle de steder, hvor det kan være. Og trykker gennem ændringer. Og så skulle mit favoritikon gerne være på min WordPress hjemmeside, så jeg prøver at gå op og kigge på den. Og ganske rigtigt, så kan vi se heroppe, der har vi nu fået vores lille billede op. Og det er også op i fanen heroppe. Hvis der nu er en besøgende, som tilføjer siden til deres favoritter, så vil der også under favoritter være det her lille logo. Det var to måder at gøre det på. Nu vil jeg lige prøve at vise en tredje.
og det er til dem, der gerne vil være lidt mere tekniske. Nu viser jeg den, hvis man ikke kan få noget som helst andet til at virke. Men her, der skal du altså ind i udseende først, og så kan vi ind og indsætte en kode ind i vores editor. Gå ind i udseende og trykker editor. Her så skal jeg ind i headeren, for det er herinde, vi skal ind og arbejde, så der finder jeg headeren. Den er der. Der, hvor jeg skal sætte koden ind, det er lige inden mit afslutningsheadtag. Så derfor går jeg ned og finder det. Og det var lige der. Altså inden det her tag her. Så jeg går ind her og laver lidt plads. Her der indsætter jeg så koden, og jeg har allerede skrevet den, så jeg sætter den bare ind. I kan finde den under den her video inde på nemprogrammering.dk. Hvis I ikke gider at sidde og skulle skrive efter, hvad der står på videoen, så kan I bare kopiere det derindefra. Men jeg har så lavet en, der hedder link, rel shortcut, icon, href, og herinde, hvor der står href, der skal jeg så have skrevet URL-adressen til min ikon. Og det samme gælder hernede, hvor der står også der href. Der skal jeg også have skrevet URL-adressen til mit ikon. Jeg har den her linje og den her linje, og de gør egentlig det samme, men jeg bruger begge to, så jeg er sikker på, at alle browsere vil kunne læse det her ikon. Men herinde, hvor der står href, der sætter jeg altså URL-adressen ind. Og den så jo sådan derud, og så har vi den anden, og den så også sådan derud. Det var sådan set det. Så prøver jeg at trykke opdater fil. Sådan der. Og så prøver vi at kigge på den om lidt. Prøver vi at se på siden. Og igen så har vi fået det her fine lille logo heroppe. Som I kan se, så er der en hvid baggrund. Hvis man gerne vil undgå den her hvide baggrund, så kan man tage det billede, som man gerne vil have som sit ikon, og lave det som et PNG-billede uden en baggrund. Men det er så lidt mere over i noget Photoshop, du skal hen og arbejde her, og det vil jeg ikke vise i den her video. Men du kan altså fjerne den her hvide baggrund, hvis det bare skal være gennemsigtigt. Det var faktisk alt, hvad jeg viste i den her video. Håber, at I kan bruge det til noget. Tak for den her gang.